På Moskov foregår undervisningen sådan, at vi har primært forelæsninger, men indimellem så har man også noget gruppearbejde, og så har man også nogle oplæg, man skal holde. Og de her oplæg, de er faktisk rigtig vigtige, fordi at man på den måde lærer at formidle det stof, man har lært. Og det er generelt også sådan, hvis man kan det ordentligt, så kan man også formidle det videre. For mig er det at være studerende todelt. Der er både den lavpraktiske del af det, hverdagen og hvordan livet hænger sammen i hverdagen, men så også den mere teoretiske del af det, den måde, man lærer at se verden på en anden måde og en meget mere teoretisk tilgang til verden. Og det sjove er, at når man først har begyndt på det, så kan man ikke lægge det fra sig igen.